Der var engang en fattig dreng, som boede i en lille landsby langt, langt borte. Han passede æsler for de adelige. Hver søndag blev han beordret af sin fader til at slagte et æsel og bringe det til slottet. På slottet boede den smukkeste prinsesse med langt gyldent hår. En dag, da han skulle aflevere det friske kongelige æselkød på slottet, hørte han den smukkeste klang, han nogensinde havde hørt. Aldrig havde han hørt noget så smukt. Han blev draget hen til døren, der stod på klem, og straks sprang hans hjerte et slag over ved synet af den smukke prinsesse. Sådan foregik det hver søndag, indtil en dag, hvor han fandt prinsessen grædende på værelset. Min ring! Græd prinsessen, og straks vidste drengen, at den var gal. Ringen var væk. Pist væk. Mange dage gik, men ringen dukkede ikke op. Kongen udlovede prinsessen og det halve kongerige til den, der kunne finde ringen, for det var en magisk ring. For lang tid siden, da de to kongeriger var i krig, faldt den daværende konge, og blod flød ned over hans fingre og ud på ringen. Da ringen blev set af folket, indså de, at der ikke skulle spildes mere blod over et stykke jord. Ringen blev et symbol på fred mellem de to lande. Så længe ringen sad på en adels hånd, ville der fortsat være fred i Eventyrlandet. Men faldt den i den mørke dronningens magt, ville kaos og ulykke sprede sig over riget. For at mørkets kraft kunne ophæves, skulle den ligge i midten af en labyrint, som lå midt ude i skoven i 3 dage og 3 nætter. Men ikke alle kunne komme ind i labyrinten. Det krævede nemlig, at man var både modig, klog og havde et rent hjerte. Drengen var villig til at risikere liv og lemmer for den smukke prinsesse, og begav sig derfor mod labyrinten i den mørke skov. Labyrinten var bevogtet af en hund med ånde så hæslig som en gydeltank. Må jeg komme ind, spurgte drengen. Ja, men for at komme ind i labyrinten, skal du først løse en gåde, sagde hunden. Jeg er klar. Gammel og ung er sammenlagt 38 år. Gammel er dobbelt så gammel som ung var, da gammel var halvt så gammel som ung ville være, når ung er 3 gange så gammel var, da gammel var 3 gange så gammel som ung. Hvor gammel er gammel, spurgte hunden. Den er let, svarede drengen, der var god til gåde. Gammel er 30 år, ung er 18 år, sagde drengen. Hunden fortalte drengen, at han havde bestået gåden og måtte gå ind. Men før han gik ind, skulle han lige forberede sig på, at mørkets dronning herskede over labyrinten og ville gøre alt for at udslette alle, der prøvede at komme i nærheden af ringen. Drengen stod nu inde i den kæmpe store labyrint. Han havde ingen idé om, hvor han skulle hen, men drejede til højre. Han hørte nogle stemmer længere fremme og fortsatte lige frem ad stien. Foran ham stod der en fin ædel prins og en lille fattig dværg. Prinsen lovede, at gav han ham brødet, kunne drengen få enhver skat, han ville have. Der kiggede han på den lille dværg, hvis tøj hang i laser, og som kiggede forhåbningsfuldt på drengen. Han fik med det samme med lidenhed med den lille dværg og gav ham sit brød. Den ædle prins blev sur og forsvandt, og den lille dværg blev meget taknemmelig og takkede drengen mange gange. Han havde nu klaret den anden prøve og var klar til at fortsætte længere ind i labyrinten. Da han skulle til at gå, opdagede han sværdet, som lå på jorden. Det var dværgen, som havde tabt det. Det var det magiske sværd, som skulle bruges til at slå den mørke dronning ihjel. Drengen hørte pludselig et skrig om hjælp. Han begyndte straks at løbe tættere på lyden, og da så han en ung pige, fanget ved et ondt træ. Pigen råbte, hjælp mig, hjælp mig, træet vil giftes med mig og vil ikke lade mig gå. Pigen fortalte drengen, at mørkets dronning havde fortryllet det onde træ, så det var blevet levende, og havde fanget pigen, fordi hun havde ringen.
For at han kunne få ringen, skulle han dræbe Mørkets dronning. Drengen og Mørkets dronning mødtes på den store plads i midten af labyrinten. Drengen trak sværdet og løb hurtigt mod Mørkets dronning og stak sværdet i hendes hjerte. Pigen og drengen fulgte sammen ud af labyrinten, og drengen blev mødt med hyldest ved kongeriget. Som lovet fik han prinsessen og det halve kongerige, da han afleverede ringen til prinsessen, som var meget lykkelig. De levede lykkeligt til deres dages ende.